Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg elsker at gå rundt i dejlige lune trøjer og har nye på arbejde stort set næsten hver eneste dag. Og det kan ikke undgås, især i mit job hernede, at jeg får lidt fnuller og lidt patina på mine bluser. Denne her for eksempel får jeg lige sådan lidt af det her bevægelsespeeling herinde i ærmegabet og ned. Og i sådan en dejlig blød uld, der kan det nogle gange være synd at bruge barbermaskinen. Så denne her lille fnugfjerner, det er Lana Grossas fnugfjerner, bliver også kaldt for en uldkam. Den er rigtig fin og effektiv til de her lidt langhårede materialer. Det er bare en fin lille holder her, og så er der altså nærmest hullet sandpapir her forneden rundt i kanten. Og det er nok til lige at fange de her løse overskudshår, der vandrer ud af ulden her. Så når jeg ordner mine trøjer, så lægger jeg dem, og så trækker jeg altid ned efter med kammen her. Holder lige let på kammen og trykker ikke særlig hårdt ned over. Så får jeg det der overskud, der er ved at vandre ud, uden at jeg tager resten af fnulleret af. Så lynhurtigt, så får jeg mine trøjer fikset fint op igen. Og fjernede de her lidt trælse lange, måske sådan lidt nullermandsagtige, der lige kommer ind i de her områder, hvor der er sådan lidt gnidningsslid. Og så simpelthen sørge for at tage ulden af kammen her. Vi får nogle fine lange nullermænd. Men på den måde her, så er det skånsomt over for ulden i trøjen. Og jeg får min trøje fikset fuldstændig op igen og ser frisk og klar ud. Så en fin og skånsom måde at bruge denne her fnugfjerner på især de her lækre bløde uldgarner. God fornøjelse.